Tag en bid af åndens frugt er simpelthen emnet for i aften. Og nej, hvor har vi hørt det mange gange med åndens frugter og læst det mange gange. Og ja, vi er også nødt til at læse Galaterne 5 i dag, fordi det handler om åndens frugt. Men nogle gange så kan det bare blive sådan nogle floskler. Nogle gange kan det bare blive sådan, ja, ja, men det er jo det, der står. Hvordan kommer vi så videre? Hvordan får man det her? Det, der står, det er i Paulus' brev til Galaterne kapitel 5, og jeg læser fra vers 13 til 26. Brødre, I blev kaldet til frihed. Brug blot ikke friheden som et påskud for kødet, men tjen hinanden i kærlighed. For hele loven er opfyldt i det ene ord. Du skal elske din næste som dig selv. Men hvis I bider og slider i hinanden, så pas på, at I ikke æder hinanden helt. Hvad jeg mener er, I skal leve i ånden og ikke følge kødets lyst. For kødets lyst står ånden imod, og ånden står kødet imod. De to ligger i strid med hinanden, så I ikke kan gøre, hvad I vil. Men drives I af ånden, er I ikke under loven. Kødets gerninger er velkendt. Utugt, urenhed, udsvævelse, afgudstyrkelse, trolddom, fjendskaber, kiv, misundelse, hissighed, selviskhed, splid, klikker, nid, drukkenskab, svir og mere af samme slags. Jeg siger jer på forhånd, som jeg har sagt før, at de, der giver sig af med den slags, skal ikke arve Guds rige. Men åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Alt dette er loven ikke imod. De, som hører Kristus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og begæringerne. Lever vi i ånden, skal vi også vandre i ånden. Lad os ikke bilde os ind eller noget ind. Lad os ikke tige og misunde hinanden. Ja, det er jo egentlig livet af landevejen. Det er jo enormt simpelt. Og alligevel, så er det faktisk helt enormt svært. Ramsen af de her ni ting, som er en del af åndens frugt. Ja, vi har hørt det til bevidstløshed. Men noget af det, som jeg synes er rigtig interessant, når man læser det her, det er, der står, for kødets lyst står ånden imod, og ånden står kødet imod. Det vil sige, at vi har konstant det her clash, at ånden vil et, men kødet vil bare noget andet. Vi har konstant den her tredeling med ånd, sjæl og legeme, at ånden har lyst til én ting, kødet har lyst til noget andet, og vores tanker siger måske noget helt tredje. Og det er bare dybt frustrerende. Og hvordan er det så, vi får fat i alle de her fantastiske ting, der er i åndens frugt? Fordi det lyder jo så simpelt. Der står jo bare, at vi skal bare slagte det gamle, og så skal vi leve det nye. Men der er faktisk... Det er faktisk helt enormt, når man begynder at dykke ned i det. Det første, der står, som er åndens frugt, nu tager vi dem simpelthen lige slavisk hele vejen igennem. Det første, der står som åndens frugt, det er kærlighed. Og kærlighed, sikkert er en dejlig størrelse. Kærlighed, hvad er det? Jamen, så er vi lige nødt til at læse Korinterne 13, bare fordi vi kan, og fordi at det er der, det hele står. Kærligheden er tålmodig, den er mild, den misunder ikke, kærligheden praler ikke, bilder sig ikke noget ind, den gør intet usømmeligt, søger ikke sit eget, hisser sig ikke op, bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uret, men glæder sig ved sandheden. Den tåler alt, tror alt og udholder alt. Wow, det er jo helt vildt. Prøv at tænk, at det er en frugt, som vi får lov til at få fra Helligånden. At det bliver en del af vores liv, totalt implementeret. Øj mand, prøv at tænk så, hvis vi alle sammen kom der til, at vi forstod, hvad kærlighed var. At vi alle sammen vandrede i det her. Bare kærligheden, som det allerførste. Sikke nogle fællesskaber. Nej mand. Der vil bare aldrig nogensinde være strid og ævl og bævl og kiv og misundelse og sladder og... Åh, mand!
Hvor skal vi derind? Jeg glæder mig helt vildt. Men det sjove af det hele, det er, at da jeg sådan begyndte at dykke ned i de her forskellige substanser af frugt, åndens frugt, så fandt jeg ud af, hvordan, når man begynder at slå op i Bibelen, det er simpelthen, men Gud, han er bare så god. Det ene leder mod det andet, som leder mod det tredje, som leder mod det fjerde. Det vil sige, at det hele, det hænger bare sammen. Det er helt vildt. Fordi jeg begyndte at læse lidt i Johannes evangeliet, kapitel 15. Netop om det her med kærlighed. Hvad er kærlighed? Fordi vi er jo nødt til at finde ud af, hvad er Guds kærlighed? Fordi hvordan kan vi få kærlighed, som vi kan give videre til andre? Ja, vi ved godt, at Gud, han er kærlighed, men hvordan? Og så står der her, Jesus han siger i Johannes 15, 9-17, som faderen har elsket mig, har også jeg elsket jer. Bliv i min kærlighed. Hvis I holder mine bud, vil I blive i min kærlighed. Ligesom jeg har holdt min fars bud, og bliver i hans kærlighed. Sådan har jeg talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde bliver fuldkommen. Se, her taler han. Jeg læser lige lidt videre. Dette er mit bud, at I skal elske hinanden, ligesom jeg har elsket jer. Større kærlighed har ingen anden end den, der sætter livet til for sine venner. I er mine venner, hvis I gør, hvad jeg påbyder jer. Jeg kalder jer ikke længere tjenere, for tjeneren ved ikke, hvad hans herre gør. Jeg kalder jer venner, for alt, hvad jeg har hørt af min far, har jeg gjort kendt for jer. Det er ikke jer, der har udvalgt mig, men mig, der har udvalgt jer, og sat jer til at gå ud og bære frugt, og blive ved med at bære frugt, så faderen kan give hvad som helst, det beder om i mit navn. Dette byder jeg jer, at I skal elske hinanden. Men det er så vildt, netop som der stod. Hvis I holder mine bud, vil I blive min kærlighed, ligesom jeg har holdt min fars bud og bliver hans kærlighed. Der står, sådan som jeg har talt til jer, for at min glæde kan være i jer, og jeres glæde bliver fuldkommen. Det vil sige, glæden bliver fuldkommen ved, at vi begynder at forstå kærligheden. Og den næste frugt i rækken, der kommer, er glæde. Så hvis vi begynder at dykke ned i, hvad kærligheden er, begynder at dykke ned i, wow, jeg skal simpelthen have en del af den her kærlighed. Ikke bare sådan overfladisk kærlighed, men jeg skal opleve Guds kærlighed i mit liv. Jeg vil helt derned, hvor jeg kan smage Guds kærlighed. Hvor jeg kan mærke, at det jeg gør mod andre mennesker, det jeg gør blandt mine brødre og søstre, det jeg gør blandt ud i verden, det er motiveret af kærlighed fra Gud. Hvad gør det? Det avler glæde. Wow! Og det er så vigtigt at huske på, at når nu vi snakker frugt, der findes ingen frugt uden en gren på et træ. Og der findes ingen træ uden et rodnet. Det vil sige, vi er nødt til at huske i vores vandring, at bare fordi vi bliver troende, så er det ikke fordi, at vi får åndens frugt. Sådan, jo det gør vi, men vi skal lære at bruge det. Vi skal lære at tage del i det. Vi skal lære at sige, det her det er mit. Vi skal lære at tage ejerskab. Vi skal vokse i det. Når vi lærer at vokse i det, så vil vi opleve, hvordan rodnettet i ham begynder at vokse og sprede sig mere og mere og mere. Vi vil opleve, hvordan træet begynder at komme op. Kvistene kommer. Der kommer de fineste, flotteste blade, og så kommer der blomster. Og når blomsterne har været der, så kommer bestøvningen, og så begynder frugterne stille og roligt at komme. Det er en proces, der ikke bare sker sådan. Det er en proces, der tager tid. Men det er en proces, der gør, at Gud han gør det på sin måde. Så vi skal ikke have travlt. Det vi skal have travlt med, det er at søge ham. Sige, okay Gud, jeg vil bare så gerne på din måde. Jeg vil bare så gerne vandre i din kærlighed. Fordi at vandre i hans kærlighed giver glæde. Hvorfor er det, vi skal være glade? Hvorfor? Det er faktisk, Bibelen er faktisk helt enorm. Den kommer med. Der står salmernes bog. Alle folkeslag, klap i hænderne, bryd ud i jubelråb for Gud. Så kommer der hvorfor? For Herren den højeste er frygtindgydende, en mægtig konge over hele jorden. Hallo? Det kan vi da kun være glade over. Han er en god Gud. Wow!
Og når man tænker på det, når man husker at få perspektivet med, Guds perspektiv, så er det lige pludselig, at vi kan begynde at finde glæden i selv de små ting. Fordi han er Gud, uanset hvad der sker. Han er alt ære værd. Ja, fedt nok. Men hvordan? Jamen, Bibelen er endnu mere fantastisk, for der står faktisk, hvordan glæden kan blive fuldkommen. Der står, Jesus han siger det selv. Han siger i Johannes 16, også I sørger nu, men jeg skal snart se jer igen, og der skal jeres hjerter glæde sig, og ingen skal tage jeres glæde fra jer. Den dag skal I ikke spørge om noget. Sandelig, sandelig, siger jeg. Beder I faren om noget i mit navn, skal han give det. Indtil nu har I ikke bedt om noget i mit navn. Bed, så skal I få, så jeres glæde kan være fuldkommen. Wow! Bøn til ham! Samvær med ham. Bed efter hans vilje, så bliver glæden i ham fuldkommen. Wow! Jamen er det ikke vildt? Jo, det er så. Åh, ja. Og så har det faktisk en kæmpe, kæmpe fordel, hvis vi tager ejerskab i den her glæde. Siger, jeg vil gå med Guds glæde. Så står der, glad hjerte giver godt helbred. Modløshed udtørrer knoglerne. Og det er jo ikke løv. Når vi går i glæde, så ser vi simpelthen, det der er så sjovt, det er, når vi ser den åndelige verden. Djævlen, han ved jo godt, at depression, tristhed, dyb kederlighed og alle de her ting, det er da en kæmpe åbning for ham. Kommer han ind, så kan han stjæle din glæde, han kan stjæle dit helbred, han kan stjæle alt, hvad du ejer har. Han kan give dig tankemylder, så du ikke kan holde ud at være til. Men når vi søger ham i bøn, når kærligheden til Gud, den vokser, så kommer glæden. Når glæden den kommer, og vi begynder bare at prise Gud, wow, så bliver glæden fuldkommen, fordi vi kan bede. Og så får vi det, vi har bedt om, så glæden kan blive fuldkommen. Og ja, det er super let at være glad, når livet går godt. Der var den udfordring, det er, når livet er lidt svært indimellem. Når man føler, at de her bakker, de kommer op og ned. Hvordan bevarer man glæden? Ej, hvor kan det være svært. Også det har Bibelen en opskrift på. Det er simpelthen, det er ligesom at gå Karolines køkken, det her. Nej. Der står Paulus første brev til Thessalonikerne. Der står, vær altid glad. Ja, men nu er jeg jo trist. Hvordan gør jeg så? Bed uophørligt. Sig tak under alle forhold. Ikke for alt, men under alle forhold. For dette er Guds vilje med jer i Kristus Jesus. Og så kommer der en rigtig, rigtig vigtig sætning her. Udsluk ikke ånden. Ringark ikke profetisk tale. Prøv alt. Hold fast ved det gode. Hold jer fra det onde i enhver skikkelse. Så vi ved, at det onde har faktisk rigtig mange skikkelser. Interessant. Hold jer fra det onde i enhver skikkelse, står der. Fredens Gud hellig jer helt og holdent og bevar jer fuldt ud, jeres ånd og sjæl og læme lydefri ved vor Herre Jesu Kristi komme. Trofast er han, som kalder jer. Han vil også gøre det. Se, udsluk ikke ånden. Hele starten på den her pakke, det var åndens frugt. Så det betyder, at hvis vi begynder at udslukke ånden, og ikke tage Helligånden med i vores liv, som vores vejleder, vores retleder, bruger ånden, be i åndens inspiration, altså be i tunger. Når ikke vi gør de her ting, så udslukker vi ånden. Og det betyder stille og roligt, så vil vi opleve, at åndens frugt forsvinder. Eller bliver i hvert fald minimeret helt ned. Og det betyder, at glæden bliver ikke særlig fuldkommen. Den ligger måske et eller andet sted. Jamen, jeg kan da godt være glad i dag, hvis jeg absolut skal. Nu er det onsdag, nu skal jeg lige i fællesskab. Nu er jeg lige glad, jeg tager lige en maske på. Hey, hej, dejligt at se dig. Ah, nu er det torsdag, nu er det bare træls. Det er tit. Sådan skal det ikke være. Det skal være en ægte glæde. Det skal være en ægte kærlighed. Det skal være, vi skal jo ikke lege maskespil. Det
Det er så vigtigt, at vi er autentiske i den Gud, han har skabt os til at være. Se frem. Der står faktisk, lad os rette blikket fremad mod Jesus, som startede os på troens vandring, og også vil føre os til målet. Ved at se frem til den glæde, der ventede ham, kunne han udholde skammen og døden på korset. Og nu sidder han på tronen ved Guds højre hånd. Nogle gange så det her med himmel, helvede, hvad sker der, når vi dør? Jeg tror nogle gange, vi fatter ikke en bønne af det. Jeg gør i hvert fald ikke. Nogle gange så synes jeg, at jeg forstår det, og så finder jeg ud af, at jo mere jeg forstår, jo absolut mindre forstår jeg. Guds hellighed, Guds kærlighed, Guds det at være sammen med Gud, det at komme ind i hans nærvær den dag, vi dør, den dag, vi kan få lov til at komme helt ind til tronen og bare være sammen med ham dag og nat, og wow, altså vi fatter ikke, hvor velsignet vi er. Vi forstår ikke en bønne af, hvad det er, vi er blevet sat fri fra. Vi forstår ikke, hvad helvede er, hvad de evige flammer er. Vi forstår ikke den her orm, der vil nage og kravle rundt. Prøv at tænke sådan skyld og skam, der vil æde os op indvendigt. Vi forstår ikke, hvor modbydeligt det er. Vi forstår ikke, hvor vildt det er, vi er blevet sat fri fra det. Hvis vi forstod det, der står, Jesus kunne udholde det, der skete på korset. Den skam, der kom over ham. Fordi han tænkte på det, som kom. Wow! Hvis vi begynder at tænke på det, hvis vi begynder at få perspektiv ind i det her, så bliver glæden bare en helt anden. Og det vilde af det hele, det er, når glæden så begynder at komme, så leder den mod det næste, nemlig freden. Der står i Paulus brev til Filipperne 4, glæd jer altid i Herren. Jeg siger af dig, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Wow. Glæd jer. Und til Gud med bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Wow. Det er jo helt fantastisk. Jesus, han siger faktisk selv, at det, han efterlader os, når han tager afsted. Jo, han siger, at Helligånden vil komme. Men han siger faktisk i Johannes 14, der siger han, fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Jeres hjerter må ikke forfærdes og ikke være modløst. Fred er så vildt, fordi når freden virkelig kommer ind, så betyder det, at forvirringen forsvinder. Uroen forsvinder. Den her, hvad sker der i morgen? Hvad skal jeg nu med mit liv? Hvad skal jeg om et halvt år, så er jeg færdig med at læse, eller jeg får ikke flere penge, eller hvad skal jeg? Og så begynder forvirringen. Det er alt andet end fred. Men når vi virkelig forstår Guds kærlighed til os, når vi begynder at tage hul på glæden, når vi begynder at forstå de her ting, så er det freden kommer. Vum! Wow, Gud, du har jo styr på det. Jesus, han siger faktisk, sådan har jeg talt til jer, for at I skal have fred i mig. Det siger han i Johannes. Han taler til os, for at vores fred skal være i ham, og ikke i verden. Hvis der er noget, djævlen han ønsker, så er der at stjæle vores fred. Han ønsker at stjæle vores fred, og det ønsker han at gøre med beskyldninger. Og det er alt muligt. Du er ikke god nok. Du kan ikke bruges. Prøv at se, hvad du har gjort. Ej, kig dig selv i spejlet. Du fortjener ikke. Det er sådan, han arbejder. Men Gud, han ønsker virkelig, at du tager imod den kærlighed, han har til dig. Så den kan blomstre dig. Den vildeste, vildeste ting. Ej, Gud har sagt rigtig mange vilde ting. Virkelig mange. Men en af de virkelig, virkelig kendte ting, han har sagt til israelitterne, som faktisk er enormt stærk. Den har I hørt før. Den står i 4. Mosebog. Herren talte til Moses og sagde, sig til Aaron og hans sønner, sådan skal I velsigne israelitterne. Israelitterne, det er jo så jøderne. Det er Guds folk. I er Guds folk i dag.
Sig til dem, Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt imod dig og give dig fred. Sæt mit navn på israelitterne, så vil jeg velsigne dem. Og det betyder, jeg ser mig selv som en af Guds folk, eller jeg er et Guds folk i dag. Så hvis I vender mig rundt, så vil jeg se, at under min fod, der står der made by God. Og det er sådan, det skal være. Når vi så begynder at få freden ind, sammen med de andre ting, så sker der noget med vores karakter. Der sker noget med den, vi er. Der sker noget, når vi begynder at møde mennesker. Der sker noget, når vi begynder at arbejde med ting, når tingene går imod os. Så er det freden lige banker på. Så er det glæden kommer. Til trods for, altså nu herude, hvor vi har været i gang med vores byggeprojekt, altså jeg siger, at jeg har fået udfordringer ind imellem. Virkelig udfordringer. Og jeg var virkelig sådan en før, når jeg ikke kunne få tingene til at lykkes, så kunne jeg virkelig, altså, jeg kunne virkelig blive vred på ting. Det var ikke, jeg blev ikke vred på mennesker, men jeg blev virkelig vred på ting. Altså virkelig vred, altså. Ja, og jeg har sparket vores kosteskab i stykker, fordi jeg blev så vred, fordi støvsugeren faldt ud. Jeg kunne blive så frustreret over sådan nogle ting. Og jeg har prøvet rigtig mange gange herude, at tingene bare ikke lige har lykkes første gang. Og før i tiden, så ville jeg bare måske have smidt skruemaskinen, ah, sådan noget lort, eller være blevet irriteret. Og så resten af dagen, det havde bare været sådan en øvedag. Fordi det, der sker, det er, når man giver efter for det, så kan man mærke den her mørke sky, der bare omslutter en hele dagen, i hvert fald flere timer. Og så skal man lige, ah. Men nu har jeg oplevet, fordi jeg vil have åndens frugt. Jeg vil ikke være sur, jeg vil ikke være vred. Så skal det i hvert fald højst være for at stille mig op for, hvad Gud han har gjort. Altså hvis der kommer anklage mod Gud, uha, så kan jeg stille mig op. I rører bare ikke min far. Og jeg ved godt, det er ham, der stiller sig op for mig, men jeg kan ikke lade være. Men nu kan jeg bare stå og grine af det. Jeg kan stå og grine af mine egne dumheder. Jeg kan stå og sige, ej, come on, mand. Tålmodigheden til at forsøge igen og igen og igen er blevet fra at være sådan her. Wum! Og jeg takker og priser Gud for det, fordi sådan har det ikke altid været. Men det betyder, en meget, meget vigtig ting, det er, at når vi vinder i tålmodighed, så kan vreden simpelthen ikke få fat i os. Rigtig, rigtig mange gange, hvor vi bliver vrede, så er det fordi, vi mister besindelsen, fordi tålmodigheden er brugt op. Sådan er det. Sådan er det i børneopdragelse. Sådan er det i arbejde. Sådan er det i jamen, alle mulige situationer, når tålmodigheden er brugt op. Har jeg ikke sagt, du skal lægge den på? Ej, okay, så vred bliver man selvfølgelig ikke. Men, men det er typisk, når man mister de her ting. Når man mister taknemmeligheden og glæden og alle de her ting, der vi har snakket om før. Så har man bare ikke tålmodighed. Kender ikke det der med, at ens lunte kan være kort? Hvorfor? Hvorfor er det, den er kort? Fordi der er så meget heroppe, der fylder. Og samtidig så har du ikke fået nattesøvn, og samtidig så har du lige glemt, nå ja, jeg skulle også have bedt, jeg fik heller ikke lige bedt, og Gud kommer lige herud, fordi det kører lidt stærkt, og så bliver det sådan noget, åh, flyt dig da! Og man, i stedet for at tale kærligt til hinanden, med omsorg og tålmodighed, så bliver det til hårde ord. Så når vi begynder at mestre de her ting, og det der sker, det er faktisk, at tålmodighed, det skaber udholdenhed, og det skaber vedholdenhed. Der står, Paulus han skriver i hans brev til romerne, vær ikke tøvende i jeres iver. Vær brændende i ånden. Tjen Herren. Vær glade i håbet. Udholdende i trængslen. Og vedholdende i bønnen.
Har vi ikke tålmodigheden, så mestrer vi ikke det her. Vi kan ikke mestre det, hvis ikke vi har tålmodigheden. Vi er nødt til at implementere det. Hvis man kigger på, nu slår jeg ordet op inde på det her med at være udholdende. Jeg slog det op inde på sprog.dk og se, hvor kommer det egentlig fra? Hvad er det for noget? Og der står faktisk, det at være udholdende, det er at kunne klare noget meget anstrengende eller meget ubehageligt. Så står der også, udholdenhed, det er at forfølge en sag eller en målsætning uden at give op. Det betyder også personlig udholdenhed, bestandighed, ihærdighed, energisk. Energisk om fastholdelse af mening, plan og mål. Bestandighed med hensyn til følelse, indstilling, vedvarende brug af noget osv. Wow. Vedvarende brug af bøn for eksempel. Det vil da ikke være dårligt. Ihærdighed og stædighed i forhold til følelser. Mm-hmm. Så det vil sige, når følelserne kommer og virkelig trigger os op og prøver at messe op i vores hoved med løgne og så er det, vi har brug for den her tålmodighed, som avler udholdenhed. Så er det, vi kan stå op, så er det, vi kan sige, her tæller ikke længere. Følelser, du styrer ikke mig. Du kan godt glemme det her. Er vel af, hvad en del af det længere? Det kan godt være, at du prøver, men er vel af. Når vi får tålmodigheden ind, så sker der en anden fantastisk ting. Det er, så kommer venligheden. Så begynder folk at kunne se os som et venligt menneske. Ej, du er sådan en, der ikke bliver sur. Du er sådan en, der altid smiler. Hvordan kan det være? Det er da helt vildt dejligt. Man kan bare se på dit fjæs, du er glad hele tiden. Og det er det, der sker, når vi begynder at spise det her. Når vi begynder at tage det ind og blive en del af vores livsstil. Jesus, han er faktisk lidt sjov. Det er han mange gange. Men jeg synes, det er helt vildt godt, det der står her i Matthæus. Der siger han, hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn kan I så vente? Det gør tollerne også. Hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedningerne også. Så vær da fuldkommen, ligesom jeres fader er fuldkommen. Det her er et billede på venlighed. Hils på mennesker. Vær venlig over for mennesker, du ikke kender. Uanset om mennesker, du ikke kender, er en spade, så smil til dem. Vær glad. Som jeg plejer at sige, smil og vink. Det virker. Tag det ind som en beslutning. Jeg gider ikke være sur. Jeg vil vandre i den her kærlighed, som avler det her venlighed. Og det er så sjovt, når man begynder at kigge i Bibelen omkring venlighed, og begynder at slå ordet op, så kan man se, at ordet bliver simpelthen brugt i flæng, også som godhed. Så godhed og venlighed i Bibelen betyder faktisk det samme. Hvis man slår det op i Strong's Bibelkonkordansen, det er ord nummer 5544 med et G foran. Yes, så ved I det, så kan jeg gå hjem og slå det op. Men det står for moralsk godhed, integritet og venlighed. Altså venlighed som en del af din karakter. Det betyder også, at når venligheden bliver en del af din karakter, så nytter det ikke noget, at det er en påtaget venlighed. Der er rigtig mange mennesker, der er enormt gode til at være påtaget venlige. Men så snart døren er lukket, så forsvandt den venlighed, der lige ned under gulvtæppet, og der kan den lige ligge ind til døren bliver åbnet næste gang, og så tager man lige masken på igen. Og det er ikke sådan, det skal være. Fordi det bliver rådent, og det kommer til at lugte på et tidspunkt. Men det er nødt til at være autentisk, og det er det generelt med alle de her fantastiske egenskaber ved åndens frugt. Det er nødt til at være 100% autentisk. Et af de steder, hvor ordene bliver brugt, det er i Romerne. Og der bliver ordet faktisk brugt som en anden form for retfærdighed. Det er meget interessant. Der står her,
Når nogen af grenene er blevet brækket af, og du, som er en gren af et vildt oliventræ, er blevet puttet ind blandt grenene, og også får saften fra dets ægte rod, så skal du ikke hovere over de andre grene. Hvis du gør det, så husk på, at det ikke var dig, der bærer roden, men roden, der bærer dig. Du vil måske sige, der blev brækket grene af, for at jeg kunne blive puttet ind. Ja vel, de blev brækket af på grund af vantro, og det skyldes troen, at du fik din plads. Vær ikke overmodig, men frygt. For når Gud ikke skånede de naturlige grene, men heller ikke skånede dig, der ser du Guds godhed og strenghed. Ordet godhed her, det bliver brugt som retfærdigt. Der ser du Guds godhed og strenghed. Hans strenghed mod dem, der faldt. Hans godhed imod dig, hvis du bliver ved hans godhed. Ellers bliver du også hugget af. Er det en godhed at blive hugget af? Ja, fordi ordet godhed er retfærdigt. Det er en retfærdig godhed, Gud han har. Wow. Og meget apropos godhed, så er det næste i rækken. Og godhed, når vi kigger på den her del af det, så er det ikke bare den godhed, vi taler om før med venlighed. Men det er den guddommelige godhed. Det er Guds godhed. Et medlem af jødernes råd spurgte Jesus, gode mester, hvad skal jeg gøre for at arve evigt liv? Jesus svarede ham, hvorfor kalder du mig god? Ingen er god, undtaget en, nemlig Gud. Det er den godhed, der taler om her. Det er den godhed, vi får lov til at arve. Det er den godhed, vi får lov til at skulle være en del af. Og godhed er helt fantastisk, når det bliver taget som retfærdighed, som vi læste før. Problemet er, at misforstået godhed er ofte det, der bliver læst, når vi læser ordet. Og det hedder kompromis. Kompromis er ikke fra Gud. Kompromis er ikke fra Gud. Det har aldrig været fra Gud. Gud han er klokkeklar. Han er ikke grå. Han er hvid. Det er enten eller. Det er ikke både og. Han er så god. Det kan godt være, at vi ser det som streng. Men det er godhed. Det er virkelig godhed. Så misforstået godhed. Lad være med at tage det ind, fordi det ender i humanistisk kompromis. Hvis I læser mange af Derek Prince's bøger, eller ikke bare nøjes med at læse en, hvis I læser den rigtige, så vil I finde ud af, at mange af de mennesker, han har udfriet, rigtig mange specielt kirkeledere rundt omkring, de er blevet udfriet fra en dæmon, der hed kompromis. Og det betyder, at når man lukker det ind, ja, men så fik jeg ikke, altså, synd, ja, jo, synd er jo, ja, men altså, en lille synd skal vi jo ikke slå så hårdt ned på, altså. Og så bliver der bare stille og roligt bare en større og større glidebane. Og lige pludselig så får du bare et rum for kompromis. Og det er ikke til at være i. Og der står så klart i Bibelen, jeg er hellig, I skal være hellige. Det er ikke for at banke os i hovedet, men det er fordi Gud ved, hvad der er godt for os. Det er fordi han ved, at kompromis er ofte baseret på løgn. Eller ikke ofte, kompromis er baseret på løgn. For enten er noget forkert, eller også er det rigtigt. Og hvis man siger, at vi ved jo godt, at det er forkert, men vi kan jo godt lide, at det er jo ikke så slemt. Nej, okay. Set med menneskelige øjne er det ikke slemt, men for Gud, der er synd, synd. Slut. Endnu et fantastisk, en fantastisk egenskab ved åndens frugt, det er trofasthed. Trofasthed, ordet trofasthed, det betyder at være tro. At være tro mod en. Og være fast i den tro. Det vil sige, at du er nødt til at være fast i din tro på Gud. Du er nødt til at være fast i din integritet.
Du er nødt til at være fast, være tro om den du er, om det du er, om det Gud har lagt i dig. Og det igen, og djævlen, det kan godt være, at vi har en historie, der er så lang af alt muligt skrammel i vores bagage. Det kan godt være, at vi har oplevet så mange ting, at man kan få helt, åh, jeg kan bare ikke være i det. Eller folk har mobbet og gjort alt muligt. Det betyder, du er begyndt at tro på alle de her løgne, som verden har puttet ind i dig. Det er blevet din identitet. Men er du tro over for, hvem Gud siger, du er? Tror du på, hvem Gud siger, du er, når du er elsket? Når du er hellig? Når du er ren? Når du er tilgivet? Frikøbt? Et barn ham? Tror du på det? Er du tro imod de titler, han har lagt ind i dit liv? Lever du efter det? Har du trofasthed over for ham? Over for din skaber? Men også over for dig, for du er en del af det, han har skabt. Eller er det nemmere at være trofast over for andre mennesker, end lige over for dig selv? Ja, der var lige lidt at tænke over, der var. Men det er også, når Gud sender os, at vi tro i det, han sender os i. Vi kender historien med talenterne. Jesus han siger ved ham, der havde forvaltet dem ordentligt. De to, der havde forvaltet talenterne ordentligt. Det står i Matthæus 25. Men i vers 23, der står der. Hans herre sagde til ham, godt du gode og tro tjener. Du har været tro i det små. Jeg vil betro dig meget. Resultatet er så, som der står bagefter. Gå ind i din herres glæde. Er du tro mod det, han betror dig? Er du tro mod dine evner? Mod dine gaver. Hvis Gud har kaldt dig til at være et ben, er du så tro imod, at du er et ben? Eller prøver du hele dit liv igennem at være en arm? Eller en lille tog? Min lille tog, den er virkelig god. Når vi begynder at tage ejerskab, når vi begynder og virkelig forstå identiteten i, hvem man har skabt os til at være på den her måde. Begynder at lukke ind. Så en af de næste egenskaber ved åndens frugt, som bliver åbenbaret for os, det er mildhed. Vi har lige pludselig ikke længere brug for at hævde os selv. Vi har ikke pludselig brug for at fortælle, jeg har gjort det, jeg har gjort det, jeg har gjort det, og så har jeg bare været så sej, at du skal bare høre, hvad jeg har gjort der. Fordi vi har brug for at få skulderklap og menneskers anerkendelse. Men stille og roligt, så bliver alt det fuldstændig smadret, når vi har taget hul på alle de andre ting. Og så er det bare vores himmelske far, som kommer og giver os et skulderklap og siger, godt gået, mit barn. Så kommer den her enorme mildhed ind. Pludselig så bliver du interesseret i andre mennesker. Pludselig så er du den, der lytter. Du er den, der bare omfavner. Det er. Paulus han skriver til galaterne. Brødre, hvis et menneske griber sin overtrædelse, skal I som har ånden hjælpe ham til ret med mildhed og se til, at I ikke selv bliver fristet. Mildhed. Jamen det var jo forkert det han gjorde. Vi der er nødt til at slå ned på det. Ja. I mildhed. I kærlighed. I trofasthed over for den tjeneste, Gud har sat dig i. For at fortælle det menneske. Gud, han elsker dig så meget, men du er på vej ud på et sidespor. Gud kan ikke nå dig, hvis du selv vælger at gå derud. Du er nødt til at komme ind. Og igen, der står det dem, som har ånden, der skal gøre de her ting. Hvorfor? Fordi mildhed er en af frugterne. Hvor er det smart. Ej. Og mildhed kommer først, når stoltheden er væk. Når tingene bliver gjort med det rigtige motiv. Det er der, mildheden kan begynde at tage over. Det er der, ydmygheden kommer. Ydmyghed og mildhed hænger uløseligt sammen. Når Guds kærlighed bliver det gennemgribende,
så sker der bare en forvandling herinde. Og nogle gange, så er det okay, så træder vi forkert. Men det er der, Guds ånd vejleder og retleder. Det er der, vi kan mærke det i samvittigheden, eller ånden, eller hvad end vi kalder det. Jeg ved ikke, om I har oplevet det der med, at når man lige er kommet til tro, så pludselig så, før der gjorde man nogle ting, man kan bare mærke ind i, ej, det er forkert. Som om man virkelig, puha. Man får sådan en helt dårlig samvittighed. Ikke noget med at slå over fingrene, nej. Men mere bare, puha. Men man får det sådan helt, ej, jeg har gjort noget forkert. Hvad er det, der sker herinde? Og ens samvittighed bliver bare skærpet mere og mere. Man kan bare mærke, jamen det havde jeg da ikke noget problem i før. Det er da ikke fordi, der er nogen, der har sagt det til mig. Det står heller ikke i min Bibel, jeg ikke skal det her. Hvad sker der? Fordi åndens frugt begynder at virke. Fordi Helligånden vejleder dig og retleder dig. Fordi han taler igennem din samvittighed, igennem dit hjerte. Fordi der står i Guds ord, at hans lov er skrevet på vores hjerter. Det er så smart, ja det er så. Og den mildhed, det er så fantastisk. I kender kvinden, nej det gør I nok, I kender nok ikke kvinden, men I har nok hørt om kvinden, som blev grebet i hår. I Johannes evangeliet, der står, det er jøderne, da de blev ved med at spørge ham, altså hvem der skulle kaste den første sten og alle de her ting, rettede han sig op og sagde til dem, den af jer, der er uden synd, skal kaste den første sten på hende. Han bøjede sig ned og skrev på jorden. Og da de hørte det, gik de væk en for en. De ældste først. Og Jesus blev alene tilbage med kvinden, som stod foran ham. Jesus rettede sig op og sagde til hende, kvinde, hvor blev de af? Var der ingen, der fordømte dig? Hun svarede, nej, herre, ingen. Så sagde Jesus til hende, heller ikke jeg fordømmer dig. Gå og synd fra nu af ikke mere. Kan I mærke mildheden? Kærligheden? Øj, hvor ville jeg gerne have stået der. Og det sjove af det hele, det er, jeg ved ikke, om I nogensinde har tænkt på, der står her, da de hørte det, gik det væk en efter en. De ældste først. Har I nogensinde overvejet, hvorfor det var de ældste, der gik først? Fordi de ældste har visdom. De har livserfaring. De ved godt, det ramte mig det her. Jeg er ikke uden synd. Hvor mange af de her unge, som er helt nye og bare, jeg skal bare fremad, det er så spændende. Og det er derfor, det er så vigtigt, at vi har nogle ældre i troen. Så skynd jer lige at blive ældre i troen. Ej. Men det er så fedt det her. Det er fordi, de har en åndelig modenhed. Og det er den åndelige modenhed, der følger med at blive ledt af ånden. Fordi pludselig kan man selv mærke herinde, okay, det er nok mig, der skal gå. Fordi jeg er ikke uden synd. Jeg skal ikke kaste den første sten. Sådan er det, når Helligånden vejleder. Og lige pludselig, så vil vi opleve, fordi det ikke er under jødedommen og loven, som det var dengang. Hvis vi virkelig lader os lede, så er det måske de unge, der går først, fordi de lytter mest til hvad Gud siger. Det kan også være de gamle, det kan også være en god blanding, men Helligånden han taler og gør det bare, ja, på den vildeste måde. Men husk, at den mildhed, som Gud taler om, det er ikke en humanistisk mildhed. Det er, ligesom det var før, gjort i retfærdighed. Så er der sandelig det sidste egenskab, nemlig selvbeherskelse. Så har vi været dem alle lige igennem. Selvbeherskelse, det er meget interessant, fordi det kommer faktisk, hvis man slår det op, så kommer det, ikke så meget på dansk, men grundstammen er faktisk temperament. Det er der også på engelsk. Kigger man på, igen, ordnet.dk, så står der, at selvbeherskelse, det er evne til kontrol af egne følelser, eller kontrol af en trang
Det vil sige, at du har en trang til noget. Du siger, det kan godt være, at mit kød råber, gør det. Min ånd råber, lad være. Hvad lytter jeg til? Det er der, selvbeherskelsen kommer ind. Det er det der, lige præcis det her scenarie, når kødet råber, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Og vi ved godt herinde i ånden, det er bare ikke ret. Jesus, jeg vil bare prise dig. Det er præcis ligesom, når man faster, specielt den første og anden gang, man faster, når man står inde i køleskabet, hvad skal jeg have at spise? Jeg er bare så sulten. Nej, jeg skal ikke spise, jeg skal ikke have noget at spise. Jo, jeg skal have det. Bare en ostemad, bare en lille ostehaps, please. Jeg kan ikke engang lide ostehaps. Men kødet råber så højt, fordi man er sulten. Og måske er man ikke engang sulten. Men den her op, sjælen kører bare, du skal have noget mad, du skal have noget mad. Maven er ikke engang sulten. Senere kan det bytte om, maven er helt vildt sulten, du virker helt sukkerkold. Og derop siger den, bare slap af, du behøver ikke noget. Og du er fuldstændig fred i ånden, men kroppen den er bare selv på vej ud til køleskabet. Whoops, der var flæskesteg fra i går. Det er ikke sjovt. Men at faste er faktisk en fantastisk ting til at starte på den her selvbeherskelse. Hvor vi virkelig forstår den her ting med, at vi er tre enheder i en. Ligesom Gud er tre i en. Peter, i hans anden brev, kapitel 1, der står der, sæt derfor al jeres iver på, at I til jeres tro føjer dyd til dyden, til dyden selverkendelse, eller undskyld, til dyden erkendelse, til erkendelsen selvbeherskelse, til selvbeherskelsen udholdenhed, til udholdenheden Guds frygt, til Guds frygten brudersind, og til brudersindet kærlighed. For når alt dette findes og vokser hos jer, kan I aldrig være uden flid og uden frugt i erkendelsen af vor Herre Jesus Kristus. Men den, som ikke har det, er så kortsynet, at han intet kan se, og har glemt, at han er blevet renset for sine tidlige synder. Det hele det hænger bare sammen. Og jeg ved ikke, om I har bemærket det, har I nok. Der er ikke tale om 9 frugter. Der taler om en frugt, som hedder åndens frugt. Med 9 egenskaber. Du kan ikke bare tage en af dem og sige, jamen jeg vil bare gerne have mildheden. Hvis bare jeg kan få mildhed i mit liv, så er jeg bare så glad. Du kan, det kan ikke lade sig gøre. Gud har været så genial, at det er ikke 9 forskellige frugter, der hænger på træet. Det er én frugt. Og hvis du vælger at spise den frugt, i en samlet pakke, så begynder der et fyrværkeri inde i din mund. Så begynder tingene at vokse, så begynder tingene at slå rod. Så begynder, hvis du vælger at tage en bid af åndens frugt, så begynder Gud at arbejde i dig. Så bliver der slebet kanter. Så kommer du til at blive irriteret på dig selv indimellem. Nu faldt jeg igen. Øv, jeg kan ikke finde ud af det her, det duer jeg bare heller ikke til. Lad være med det, fordi så hjælper du også Satan. Nej, der faldt jeg. Jesus, tak fordi jeg kan komme op på hesten igen, og fordi du hjælper mig, fordi jeg kan igennem dig. Jeg ved nemlig, jeg kan igennem dig. Det er så vigtigt at huske, du kan ikke adskille det med. Det er og bliver en frugt. Og frugten kommer først, når vi forstår, at vi korsfæster os selv. Det lyder meget dramatisk. Det er det også. Som Paulus skriver, jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Wow. Når vi kommer derhen, så er alt det her egenskaber, som vi er nødt til aktivt at tage en bid af, tyk på den. Fordøj den. Tag en bid mere, til hele frugten er spist. Nogle gange
så kan, det er okay nogle gange, at vi tror, vi er en ko, fordi så skal vi tygge det igennem fire gange, fordi ko har vist fire mave, tror jeg. Men det skal fordøjes. Og det er okay. Og nogen oplever, at det kommer enormt hurtigt og enormt let. Andre oplever, at det virkelig er nogle ting, de skal kæmpe med. Men det gør ikke noget, fordi det er noget, når det er noget, du har kæmpet med helt vildt, og du kommer igennem og oplever, hvordan de her fantastiske åndens frugt, egenskaber, de bare kommer ind i dit liv, så bliver du desto gladere og desto mere taknemmelig. Fordi du kan pludselig begynde at se et før og et efter, der er helt enormt. Så jeg vil bare sige til jer, tag en bid af åndens frugt. I kommer simpelthen ikke til at fortryde det. Prøv at tage en periode i jeres liv, hvor I simpelthen vælger at sige, jeg vil arbejde med åndens frugt. Jeg vil arbejde med de her ni ting ind i mit liv. Jeg vil lægge alt det ned, som adskiller mig for at kunne komme helt ind. Jeg vil have ejerskab ind over det, fordi Gud har givet mig det. Og det er jeg bare taknemmelig for.